Hej alle sammen, velkommen til part 2. I dag skal jeg tegne den her, som min kasse, og jeg kommer bruge de her farver. Jeg kan alligevel det sådan her. Okay, så først så vil jeg starte med at bruge den her. Altså hvis man kan se det. Den plejer at gøre det kun. Når det er skyblå, der farver jeg den her fugl, så lad os komme i gang. Så fik jeg gjort det, og så skal jeg bruge den her, en blinding blue, den skal jeg have her på. For jeg tegner den, og hvis I kan se forskel, så skal jeg bruge den her til hjerterne. Så er det bare en whiting. Har jeg den igen. Den anden den var ikke lige så god, så har jeg lige taget en ny en. Det er en whiting rød. Stadig til alle hjerterne. Så fik jeg lavet alle hjerterne med den her. Og så nu er det den her til at der. Så lad os bare komme i gang. Det kan komme noget. Så kan du farve på Ashley her. Og så tænker jeg bare, at jeg vil gøre dem. Og jeg glemte lige at sige, hvad den her hed. Den hed Left Pink. Og så den her går jeg ind med den her. Ja. Grey white. Så til det her. Lad os komme i gang. Så fik jeg lavet det. Og så sidste ting, at jeg tager den her sort black way og skriver noget her. Det kan I lige se. Okay. Søde fans, please like. Det var alt for den her video. Og I kan skrive på den næste, hvad jeg skal tegne der. I kan lige få den at se lige om lidt. Den her. Så kan jeg bestemme for nogle farver. Og den, som der er mest farverig, eller er mest sød kommentar, eller sådan noget, eller måske den første kommentar, ved det ikke. De får lov til at bestemme, hvordan den her skal være. Og I kan bare, hvis du ikke godt vil have jer, I kan ikke bare skrive rød, grøn, blå, sort, hvid. Det kan jeg godt skrive, hvis jeg selv må bestemme, hvor det skal være. Men hvis du ikke godt vil have hjertene skal være blå, så skal jeg sige hjerteblå, og måske, hvis du bare siger drømmefanger, så farver hele den her, den farve, som I siger. Men hvis I siger det udenom drømmefangeren, er det det her. Hvis I siger det inde i drømmefangeren, er det det her. Hvis I siger fjerne, så er det det her. Og hvis I siger tingene på fjerne, så er det dem her. Så ja, det var det.